begge to meget på dans. Især fodbold er min helt store interesse. Jeg interesserer mig meget for politik og fiskeri. Jeg spiller rigtig meget minigolf. Jeg kender ikke lige nogen, der sejler her i Aarhus. Så kunne jeg sagtens forestille mig at gå derind og så prøve at finde nogen, som også havde lyst til at komme ud og stå på wakeboard for første gang, og så bruge det. Ja, absolut. Det ville være oplagt, og med det liv, vi lever nu med netsystemet og hvad man ellers kan søge rundt i der, så er det jo oplagt, at der er sådan en side, man kan gå ind på.